forskellen på min rolle i det band, som jeg nok indtil dags dato har brugt mest tid på. Alt andet lige, sikkert mere tid end mine samlede forhold også. Det er selvfølgelig Eighteen Style, som var en vigtig del, og det band, jeg har nået længst med. Jeg har altid skrevet, men jeg har aldrig haft mod til, i hvert fald i det band, at tage det videre, end måske at have en enkelt sang med på hvert album. Inden for de sidste, kan man sige, 3-4 år har jeg fået mod til at gøre det, dels med det andet band, jeg spiller i, men især også med Everything That Rises, og virkelig tage skridtet og stole på sig selv. Og det har været et mega kick at mærke, at det rent faktisk fungerer. Og når jeg ser i bagspejlet, kan jeg måske ærge mig over, at jeg ikke har taget det før. Men der har jeg bare haft min prioritet et andet sted. Eller har måske ikke stolet nok på, at jeg kunne gøre det. Og det er et mega kick at få det her med, at alt det, man egentlig har siddet og skrevet siden man var 15, det kunne man faktisk godt have transponeret om, og mange flere sange, man har gjort til dags.